Jeg har fået casen, jeg som regel 20 kroner. Jeg fik som regel 20 kroner af hendes drukvenner til mad. Ja. Første punkt er redegørelse for omsorgssvigt. Og man kan ligesom sige, at omsorgssvigt, man kan inddele det i 4 forskellige kategorier. Vanrøgt, fysisk overgreb, psykisk overgreb og seksuel overgreb. Vanrøgt er jo en vanrøgt af et barn. Barnet har ikke fået opfyldt sine behov med hensyn til mad og drikkelse og alle sine fysiske behov. Derudover og det kan ske efter fødslen. Dog kan der også ske vanrøgt før fødslen i form af, hvis moren drikker eller tager stoffer eller ryger for eksempel. Så kan der altså ske en vanrøgt af barnet, og det kan nedsætte udviklingen og give skader på nervesystemet. Fysiske overgreb er, som det lidt ligger i ordet, et fysisk overgreb for barnet, hvor at det bliver fysisk skadet af det. Altså snakker om vold, eller eller hvis barnet græder, og det ikke får sin opmærksomhed og sådan noget, så kan man også snakke om, at det er en form for fysisk overgreb. Ja. Psykisk overgreb er en smule svær at beskrive, fordi at psykisk overgreb kan være mange ting. Det er ikke sådan noget ligesom konkret, som de tre andre er. Det er lidt mere sådan, og den hænger som regel sammen med de en eller to af de tre. Fordi rent psykisk, jamen der er snak om, får barnet den her tilknytning, den har behov for, får den øjenkontakt, den har brug for, og så videre og så videre. Ja. Og den skal have lov til at føle sig tryg, barnet. Og hvis den ikke har fået lov til at føle sig tryg, så kan vi snakke om sådan fysisk eller psykisk overgreb. Og der kan også være snak om psykisk overgreb i form af, hvis forældrene skændes meget, osv., så er der altså følelsesmæssig smitte i, at barnet bliver påvirket af, hvordan forældrene har det, og bliver altså psykisk påvirket på det punkt, og så kan man gå så langt at kalde det et psykisk overgreb. Seksuelt overgreb er, som det ligger i ordet, altså et seksuelt overgreb på barnet. Et seksuelt overgreb, hvor barnet ikke er modnet nok til at være med i det her form for seksuelle aktiviteter. Og det kan gøre, at barnet får den her kærlighedssvigt eller skyld, fordi at forældrene som regel truer barnet med at fortælle om den her hændelse, eller hændelserne. Ja. Som sagt, så er de her 4 overgreb som regel knyttet sammen, sådan så man bliver ikke kun, altså som regel så hvis du har oplevet vanrøgt i din barndom, jamen så har du jo også fået en form for psykisk overgreb, fordi du bliver påvirket psykisk af, at du ikke får opfyldt de behov, som du har. Det vil sige, jamen der er en form for kærlighedssvigt ved det, ved at ikke få så meget mad, som du har brug for, osv. osv. Det kan også blive koblet sammen med seksuelle overgreb, jamen der er den igen med kærlighedssvigt og tryghedssvigt, rent psykisk osv. osv. Så kan man koble den videre på, at som regel man har set på undersøgelser, hvor at de børn, som har oplevet omsorgssvigt som små, oftest også kommer til at få børn, der også bliver omsorgssvigtet. Og det her, det kalder man en form for social arv. Så er jeg nået til casen. Analyse af den her case om den her pige, som er opvokset i et alkoholhjem. Og læser man den igennem, der starter hun med at beskrive sin helt barndom, det hun først kan huske. Og her siger hun, der fortæller hun om, at hun kan huske, at hendes mor fik tæsk, og hun er flygtet fra sted til sted, osv. osv. Og det er første tegn på, at en mor fik tæsk, altså at hun kan få en form for angst for sine autoriteter, og den her følelsesmæssige smitte, som jeg snakker om før, med at når mor er ked af det, så bliver jeg også ked af det, og så er der jo en form for psykisk skade allerede der.
og at de flytter fra sted til sted. Altså et meget ustabil barndom, med ikke har et fast bopæl, men bliver flyttet rundt og så videre og så videre. Ja. Så står der længere ned, at der samtidig fik jeg slet ikke mad. Og det er jo det er jo vanrøgt, at hun ikke fik det mad, hun fik behov for, og hun siger tidligere, at hun fik kun 20 af hendes mors drukvenner til mad. Altså der snakker om vanrøgt. Derefter så snakker hun noget om, at hun har også en bror, den her pige, og hun siger, at hendes bror allerede flyttede hjemmefra som 15-årig. Og der kan man jo så sige, jamen der må være gået et eller andet galt der, fordi oftest så flytter barn jo ikke hjemmefra som 15-årig. Det er i hvert fald yderst sjældent, det sker. Og det må være en form for ustabilitet i familien, der gør, at han er flyttet hjemmefra. Og så siger hun også, at hendes kontakt til hendes far sluttede, da hun var omkring 4-5 år gammel. Altså hun har ikke haft den faderlige rolle, da hun var lille. Så beskriver hun en hændelse, hvor hun er hjemme ved sin moster og sin onkel, og børnene bliver placeret ind i et værelse, og så kan de begynde at høre noget råben og noget skrigen, og hun åbner døren, og hun ser altså, at der forsigtigt åbner døren, og ser blod smadre flasker og en kniv gennem luften. Igen, vold. Det kan også tyde på, man får det ikke at vide, men det kan tyde på, at hun nok også har oplevet en form for fysisk overgreb. Den her anden omsorgssvigt kategori. Men det får vi som sagt ikke at vide, men det kunne det godt tyde på. Så står der noget med, at hun får taget telefonen frem og får ringet til politiet. Og det gør lige opmærksom på, at det er hende, der ringer til politiet, og på det her tidspunkt er hun 6-7 år gammel. Og hun skal altså tage initiativ til at ringe til politiet, og hun har ikke fået det. Det er jo også et brud i udviklingen i form af, at hun ikke at hun skal tage nogle voksne beslutninger som 6-7-årig, hvilket man jo slet ikke skulle. Ja. Så fortæller hun igen om hendes bror, og der kommer de ind på, der kan man koble lidt social arv på, hvor hun siger, at min bror er blevet meget voldelig. Han har smadret vores hjem, løbet efter min mor med en stor sneskovl, og helt ærligt så ved jeg, at han ville have slået hende ihjel, hvis han kunne komme til det engang. Storebroren er altså blevet voldelig. Det kan jo tyde på, at storebroren har jo nok været ældre, da faren han vælger at forlade familien. Ergo han har jo set den her rollemodel, som faderen har været, som jo har været voldelig over for hans mor, og han har altså fået de her voldelige træk. Og har altså ikke kunne bruge den her sociale arv, men har arvet det, hvis man skal sige sådan, i form af hans autoritet, eller den autoritet, han har set op til. Så fortæller hun, at hun selv er 17 nu, men hun altså også har de her voldelige træk, som hendes bror også har. Og hun fortæller specielt, så lige skifte side, sådan der. Hun fortæller, at hun altså har det egentlig fint nok, og synes ikke, men når hun er i byen og drikker sig fuld og sådan noget, så kan det her voldelige tage op igen. Og hun skriver, ja, så går det galt. Jeg kan ikke styre mig selv, og folk skal ikke kigge underligt på mig, før jeg går totalt amok. Igen, hun har altså heller ikke kunne bryde den her sociale arv, og er altså blevet påvirket af hendes forældres vold som lille. Ja. Og blevet påvirket af hendes storebror også, fordi hendes storebror har jo nok været en form for faderlig rollemodel for hende. Hun siger godt nok, at hendes mor har fået en kæreste, men hun må, jeg tror også, hun har set op til hendes bror på en, ja. Så næste citat er fra teksten, at
hun var, her snakker hun om moren, og hun siger, at hun elsker hendes mor rigtig højt, men hun var der aldrig, når hun havde brug for hende. Og altså, her der snakker om, at moren ikke har nok ikke brugt lang tid nok på de her, for eksempel ansigtsduetter, hvor de har barn og mor i den tidlige alder sidder og laver lyde til hinanden og kigger hinanden i øjnene osv. osv. Den har der nok ikke været der så tit, fordi hun har drukket og brugt mere tid sammen med sine venner, end hun har brugt på sit barn. Og der er gået noget galt i form af tilknytningen. Og kigger man på de her tilknytningstyper, så vil jeg mene, hun hører ind under utrygt desorganiseret tilknytningstype. Og den bliver beskrevet som en type oftest børn, der har været udsat for omsorgssvigt. Det kan man jo sige, hun har. Og at det her kan være svært for de her børn at håndtere uvante situationer eller stressede situationer, og så kan de godt agere anderledes end andre børn kan gøre med vold og så videre. Og det kan man jo se ved, når hun har været i byen. Jamen, hvis folk de kigger underligt på hende, jamen så reagerer hun på det. Ja. Og så til sidst, der skrev hun, at man var utryg ved, at jeg ikke kunne passe på min mor. Og det er igen det, man kan knytte til den her utrygt desorganiserede tilknytningstype, hvor at der også bliver beskrevet, at barnet hele tiden skal holde øje med forældrene. Og hun fortæller om, at hun blev hjemme fra skole for at passe på sin mor, for hun var bange for, at hun ville finde sin mor død på et tidspunkt af druk. Og det er altså igen den her et skal man sige, fakt om, at hun nok er den her utrygt desorganiserede tilknytningstype. Så er det diskussionen, og det diskuterende spørgsmål er altså at diskutere, om hun har mulighed for at bryde den sociale arv. Og kigger man på nederst i casen, der skriver hun, at hun droppede ud af 9. klasse, men hun arbejder i den lokale Føtex og tjener lidt penge. Og hun starter på sin uddannelse til februar, og hun håber på en lys fremtid. Det kan man jo sige, det tegner godt i forhold til, at hun allerede som 17-årig har fået et arbejde. Og hun fortæller tidligere i casen, at da hun er hjemme med hendes veninde, så opdager hun, at hendes venindes mor har et arbejde, og det har hendes mor ikke, så det er helt uvant for hende. Så hun har altså kunne få et arbejde i den lokale Føtex, og kunne holde et arbejde. Her er det allerede et brud på den sociale arv. Og hun starter på en uddannelse. Man får ikke noget at vide om morens uddannelse, men det kan tyde på, at hun nok ikke har fået nogen form for ordentlig uddannelse. Og der bryder hun jo igen den sociale arv. Så det kan man sige, det tegner i den gode retning. Dog er det igen det her med, at hun siger, ja, så går det galt i byen, og hun har stadig de her voldelige træk. Og det kan jo påvirke negativt i form af for eksempel skilsmisse, i form af, hvis hun bliver gift på et tidspunkt. Men hun har stadig de her voldelige træk. Man kan sige, så kan det føre i den negative retning i form af, hvis hendes mand og hende bliver voldelige over for hinanden, så oplever hendes barn, hvis hun får et barn på et tidspunkt, hendes barn det samme. Og der kører det jo så i den negative sociale afretning, fordi at hun bliver påvirket negativt på det punkt. Men det er jo alt efter, man kan diskutere, om hun har jo allerede brudt den sociale arv i form af, at hun har fået et arbejde nu, og hun har tydeligvis, det lyder sådan, at hun kan holde det her arbejde. Men hun har stadig en lille smule tegn fra hendes mor af, så den sociale arv, hun ville nok med hjælp kunne bryde den sociale arv, men det er der jo som sagt ingen, der ved. Det var casen. Og